Hvad dato er det? Det er den 6. i 10. Det er vores torsdag. Det er vores torsdag. Ja. Vi har været oppe i 23,5 timer. Ja, det har vi faktisk. Ja. Det har været en lang dag. Jamen, Men det har er gået været godt. en rigtig god dag. Ja. God flyvetur. Ja, og det gik godt, og vi fik ikke ondt i hverken det eller andet, og hvem som blev slet ikke sur på mig undervejs. Nej, som jeg plejer. Ja, men det er right. ærgerligt, det er nødvendigt at sige, men det er rigtigt, at det blev hun ikke. Ja. Vi har været i København og i Frankfurt og i Houston, og hvad er der gået galt i løbet af? Vi ventede meget lang tid på bilen. Ja, Avis, de var ikke ret hurtige. Vi kom for en gang skyld til at forlade lufthavnen. Det gør vi stort set fast, så vi skulle igennem security en gang til, og fik konfiskeret alt det vand, vi havde købt i dyredommen i Kastrup. Og vi fået en fed bil. Ja. Vi havde lige en katastrofeopbremsning. Ja, vi skulle lige finde ud af, hvordan bilen virkede. Det skulle vi nok have gjort, inden vi kørte. Så ved vi det til næste gang. Ja. Og så har vi været i Walmart Så har vi og købt nødder, så vi spiser nødder. Og en fryseboks. Ja, Isboks. Køleboks. køleboks, så der skal vi bare have isterninger i. Så der er til køreturen. Og i morgen skal vi til Dallas. Ja. Vi kører langt i morgen, kører 300 km i morgen. Cirka. Og så skal vi se til Dallas, og vi skal se til JFK-museet. Og så skal vi op og se South Vi vil Park. fortælle i morgen. Ja, jeg skal være lidt surprise til i morgen. En cliffhanger. Ja. I morgen skal vi til... Det får I ikke at vide. Hvad fik vi på flyet? Vi fik god mad. Vi fik whisky og cola, der var og det med godt stærk. Der måtte jeg lige have ekstra vand i. Den var lige stærk nok. Og så sneg Vimsen, hun sneg lige en fadel ned, da klokken var 6 i morges. Ja, Den var god. jeg tog en lille, du nappede en stor. Ja, den var en god men start. den var god. Ja. Og så har vi lige læst, at Simon Juhl er blevet stemt ud af Vild med Dans. Ja, passer mig fint. Nej, nu kan du godt lide ham. Ja, han var sød, men han var altså ikke så god på et dansk gulv. Det er bare min mening. Ja. Ja. Og der er varmt. Og der er sindssygt varmt. dejligt. Der er over 30 grader. Ja, det er i hvert fald. Og vi havde flystrømper og lange bukser på og dynjakke. Og lang trøjer. Ja. Ja. Og så fik vi bratwurst i flyet. Den var god. Ja, okay. Ja. Og så til dessert, der fik vi kagecreme med chokoladesauce. Ja. Det synes jeg godt nok var mærkeligt. Det Så var den fik du. Lige noget for Basse. Ja, den kunne du godt lide. Så Ja. du fik min. Ja, jeg vil jo godt fortælle, hvad vi skulle i morgen, men det er no-go. Det er en teaser. Så vi bliver muligvis her hele ugen. Ja, men who knows? Kig med i morgen. Ja. Nu vil vi gå i seng. Ja, det vil vi. Vi har en lang dag i morgen. Ja. Jeg tror, vi måske slet ikke får noget jetlag, men det kunne da være dejligt. Ja, det ville være rart, hvis vi bare kunne sove hele natten. Ellers tror jeg ikke rigtigt, der er sket noget. Nej. I løbet af... Så vil vi den her dag. sige tak for i aften. Ja. Og sov Nat. godt derhjemme. Skal jeg slukke den, eller skal jeg have Ej, gider du godt. Bare sluk den, og ikke noget. Kom nu. Nat, nat. Din tosse. Nat, nat. Nat, nat.